parret får. Her er et kærestepar, og så er der et for, og de så står sådan omstykket. Det er igen det samme tema, kærligheden, og så er der foråret, men foråret, det ser man så igen med en klokke, og hvorfor det er. Måske fordi det kan være påske, og må vi holde påsken, og der har det været umuligt at holde påsken til sydenladende for vores brugsforeninger, for de sendte hele tiden ulvene igennem. Og de var på servietterne, og de var i landet, men så kom de væk fra servietterne, ulvene, og så kom foråret igen ud til påske. Og sådan noget af en positiv udvikling, som man må håbe at fortsætte. Så er det opstået ligesom, eller hvorfor er det opstået? Også bare fordi kærligheden jo også er truet, og foråret det er så hos os som noget nødvendigt, så der ikke bliver alle de grader, som vi ser, ikke? Det kan der også være på, og her er der det der arbejde meget fra.